Naser Khader. Regeringen og radikale og de røde partier, de står nu bag en delvis genåbning, blandt andet med udendørs kulturinstitutioner, zoologisk have, Tivoli for lov osv., men ikke stadions og Superliga-fodbold. Du er jo både fodboldfan og konservativ, jeg ved ikke, hvad du er mest, men hvad tænker du om, at det stadig ikke er muligt at komme til fodbold? Det undrer mig stadigvæk. Vi blev smidt ud fra forhandlingerne, og regeringen valgte at lave en aftale om genåbning, delvis genåbning med deres støttepartier, så vi var ikke med. Vi havde nogle idéer, da vi kom til forhandlingerne, men det var sådan take it or leave it. Så den aftale, man har lavet om delvis åbning af kulturaktiviteter udendørs, eksempelvis Tivoli og Zoologisk Have, jeg synes, det er fint. Men jeg forstår ikke, at man ikke også gør det samme i forhold til fodboldstadions. Fordi Tivoli og Zoologisk Have, det er jo nogle få udgange, der er. Vores stadions, der er der mange flere udgange, der er større mellemrum, og man vil udmærket kunne arrangere fodboldkampe med et vist antal tilskuere på sundhedsfaglig vis. Så det undrer mig virkelig. Ja, vi har jo faktisk mødt dig til sådan et arrangement, hvor I som politikere skulle se, hvordan de håndterer Superliga-ordningen på de forskellige stadions rundt omkring. Men vil det sige, at konservative vil stå bag, eller vil foreslå, at fodbolden også kommer med, altså det bliver muligt at komme i et eller andet omfang til Superliga-fodbold? Vi er jo ikke med i den aftale. Var vi kommet med, så havde vi nok spurgt ind til, hvorfor kunne man ikke inddrage fodboldstadions på samme måde som Zoologisk Have og Tivoli. Man er faktisk mere i kontakt med hinanden i Zoologisk Have og i Tivoli, end man er på fodboldstadion, fordi der er jo, hvis vi tager parken, der er jo plads til mange tusinde i parken, og der kunne man egentlig godt fordele tilskuerne på forsvarlig vis, og de kan komme ind af selvstændige indgange og udgange. Så det undrer os, at fodboldstadion ikke er med. Men vi har ikke noget at skulle have sagt i forhold til den aftale, der blev lavet. Så vi bliver ved med at sige, at der er flere ting, der skal åbnes med udgangspunkt i, at det er sundhedsfagligt. For vi vil heller ikke gamble med folks sundhed. Det vil vi altså ikke. Nu har vi gjort så meget sidste års tid, så det er ikke det, der er vores mål. Men vi undrer os over det, man nu siger, fortjener at åbne, og det, der ikke fortjener at åbne. Og derfor vil jeg opfordre fodboldfans til, at de også blander sig i debatten, fordi det kan også gøre indtryk på beslutningstagerne. Hvis man bare er tavs, så sker der altså ikke meget. Nu er der jo dels Superliga-fodbolden, men om 2,5 måneder cirka, så er det meningen, der skal starte en slutrunde i parken. Hvor stiller det EM i København, hvis ikke der snart kommer nogle fans på stadion? Jamen, det er ikke til at vide. Det er ikke til at vide, hvad der kommer til at ske de næste måneder. Men altså, det undrer mig ikke. Altså, det undrer mig, at man ikke går mere målrettet til værks og gå og fokusere på de områder, der er større smittespredning, og hvor der er større smitte. Om vi vil det eller ej, vi har nogle ghettoområder, hvor smitten er større end i resten af samfundet, fordi man ikke passer nok på. Altså tag Københavns omegn, Ishøj, Kolding, nogle af de der ghettoområder. Og der synes vi, at man bør gå målrettet efter de områder i forhold til opsporing, i forhold til karantæne, og man åbner lidt mere op for resten af samfundet. Også de kommuner og steder, der ikke har så meget smittespredning. Så vi kunne egentlig godt tænke os, at man åbner lidt mere op, mere klogt, end man gør det i dag. Det virker som om, det er tilfældigt, det man vælger at åbne op i dag. Fordi altså, der er ingen logik bagved, og det undrer os. Så en eller anden form for delvis genåbning med de der kontrollerede forhold og noget af altså Superliga-ordning, hvor man har mange indgange og mange udgange osv., det kan I slutte op om? Altså det kan vi godt. Altså vi kan godt sige, at man faktisk godt kan åbne for flere tilskuere i de forskellige stadions. Og det kan man gøre på en måde, der er sundhedsforsvarlig. Divisionsforeningen har jo lavet en video, hvor man viser, at det godt kan lade sig gøre at åbne på sundhedsforsvarlig vis. Jeg synes, man skal lytte til divisionsforeningen. Tak skal du have. Det er ondt.
Mm.